vi kommer afsted. Fin start. Lad os se, om vi kan holde lidt på det. Det kunne være rigtig lækkert, om vi kunne. Det skal afgøres med en finale her. Så Søren og Bjørn har en etter. Der er ikke bare lidt at køre for også. Det er faktisk rigtig mange, der har den her. Jeg tror på en lille skralder, og så er det så godt stykke, hvad den har været. Nej, så men der skal overhale, det skal vi huske. Der skal ingen navn eller uden navn. Ikke igen. De tre forreste stiller ikke. Bjørn, Søren og Frederik. Det er en rigtig fin kørsel, og vi er kommet i det første minut. Nikolaj hænger på. Hvis der skulle ske noget op foran, kan han godt komme ind og blande sig. Svend er kommet forbi Pelle. Marco er i gang bagefter. Steven er i græsset. Og jeg kører en smule aggressivt, det har kostet lidt. Han vil lidt igen, at Søren oversat til langt i smule. Bjørn bare kører sikkert op foran. Det er Bjørn, der er hurtigt i øjeblikket. Det er også Bjørn, der har kørt den hurtigste omgangstid. Det er ikke meget, der skiller, men det er. Det er nok i det felt her, kan man sige en tiendedel her og en tiendedel der. Jeg må halvdelen af tiden. Bjørns bil ser rigtig godt ud, så han vil have sådan nogle øvelser. Jeg ved ikke, hvorfor ikke. Det presser den i hvert fald hårdt. Flotte linjer alle tre. Fejl på Bjørn, så Søren forrest. Og Søren over, det var han ikke. Bjørn holder tredjepladsen. Nikolaj stadig 4. Så er det en kamp om førstepladsen op til Frederik og Søren. Det er en fejl. 2 minutter igen. Vi skal have en fejl til fra de førende biler, for at der kan ske noget. Det er kæmpe hårdt. Det er rigtig hurtigt i den sidste del af finalen. Det er smule bedre det første stykke her. Og det sidste minut. Ja. Fire forskellige biler på de 4 første pladser. Det er spændende. Der presser hårdt her i slutfasen. 30 sekunder tilbage. Marco bliver ikke mere. Tjek på det sidste omgang, når det er over, lad os se. Det er lige nøjagtigt.
Bjørn er færdig. Nikolaj, Svend og Pelle. Så er det de sidste sving. Frederik sætter det. Bjørn kommer ind så videre. Frederik 2, Bjørn 3, Nikolaj, Svend, Pelle, Stammen og